dejligt nemt system. Man lægger den ind til kanten her, og her foran der måler man. Og der er 10 cm, og det samme skal man have i enden. 10 cm, så laver man en lille snit op i toppen. Så lægger den bare lige over kanten, og så skal der bare skæres fra snittet ud til hjørnet. Så skal den bare ind til hjørnet, og så tager vi den til den anden side, og den skal ligge ud til hjørnet med 10 cm, som vi havde før. 10 cm. Og så skal den ud over hjørnet, og så skærer vi de 2 punkter og skærer snitten på den anden side. Så har vi et trækbånd, vi lige skal skære ud for. Lægger den lige, hvor den skal være. Og så laver vi 2 snit. En på hver side. 13 cm. Måler ned. Laver et lille mærke. 13 cm. Og så skal det skæres ud. Og stykket gemmes til senere. Så sætter vi stykket ind, og stumpen lægger vi ned igen. Og skubber ind. Og samler vi de 2 stykker. Så næste trin, det er, at der skal tape sættes på. Og så trykkes tapen bare op på muren. Og kæft, det sidder godt det der. Så skal det tapes hernede i bunden. Efterfølgende er det samlingen. Det er vigtigt at trykke den godt sammen. Så skal vi lave en tilpasning til hjørnet. Så skal vi have tape rundt om trækbåndet. Føre det godt rundt her. Og et stykke til toppen. Også med en lille slids i. Så har jeg lige lavet 4 små stykker tape til trækbåndet. Sætter på i bunden først. Så skal hjørnet lige have noget tape. For at undgå at mørtlen kommer i kontakt med aluminium, sætter vi tape på. Så er det nemt på langsiderne. Så er det bare derudad. Så skal der lige måles ind til lysningen. Og bare lige lave nogle kontroller. Så tager vi mål for lysningen. Og plus mursten. Og i bunden også. Så skal der skæres. Så er det vigtigt lige at få lukket snippen til. Sådan. Så passer det jo bare meget nemt. Sådan. Det er jo så nemt. Det er bare lige hive af. Og klippe op. Vi af og klipper. Laver vi lige et snit. Trykker op og rundt. Så skal vi have et stykke op langs kanten. Og igen, vi starter helt nede ved bunden. Og lige prikken over i'et. Det sidste lille hjørnestykke. Sådan, så er det klar til muren.